alle sammen? Folk skal lige komme ind. I må gerne vente. Vi venter lidt. Jeg kan ikke se jer endnu heller. Vi venter lige. Okay. Måske er der nogen, der kan se os. Siger ikke noget, fordi det er vi får at vide, at vi ikke må med vores chef. Vi skal være helt stille. Jeg kan altså ikke se det. Nej. Ja, det er det. Der er nogen, der skriver, at de gerne vil være med live, kunne jeg se. Jeg kan overhovedet ikke komme ind på. Spændende. Det er spændende. Der er noget, der er live herinde, siger den, Christine. Ja. Den er altså Vi er live. live. Vi er på. Der er også 5, og nogen, der har skrevet kommentarer. Godt. Alt er godt. Og I kan høre os og se os. Ja. Godt. Super godt. Alt er godt. Alt er godt. Så vi giver det lige 1 minut mere. Jeg siger hej, og vi kan både se og høre. Og super godt. med. Perfekt. Super godt. Godt. Så vi venter, det er fordi, det er ikke, hvis det ser mærkeligt ud for jer, så vi kan intet se, når vi sidder her og kigger. Så vi kigger lidt hele tiden over på Christina for at få go om, hvad der rent faktisk sker bag skærmen her. Fordi vi kan ikke se jeres reaktioner lige nu, så Christina må fortælle os, når I er glade, og hvis I er sure, og så videre. Så, men vi håber, at alting kører nu, så skal vi se, om vi har fået go til at gå i gang her lige om lidt. Alt kører. Perfekt. Godt. Velkommen til. Ja, velkommen til. Mega fedt, at der er så mange, der er interesseret i at høre om belønningssystemer, som jo er aftenens emne, eller eftermiddagens emne. Ja. Men det var omkring 900 tilmeldte, så det er jo fuldstændig vildt og fantastisk, at så mange er interesseret i at høre om vores belønningssystemer. Og så vi har glædet os rigtig meget til at dele med jer. Helt vildt. Så, og til slut, så taler vi lidt om belønningssystemer, og så slutter vi af med, som vi også har skrevet, at snakke lidt om vores pro-uddannelse, fordi der er netop belønningssystemerne en stor del af det, og det er det jo egentlig også i vores træning sådan helt generelt, også for jer, der er på HundeTV. Yes. Så vi kaster os ud i det. Så allerførst en lille smule om os, og vi, der sidder her i dag, det er Tanja Ben og Lea Nord, som sidder med præsentationen, og så omme bag skærmen, det kan I ikke se, det er det tredje ben i Hund 360, der sidder Christina med teknikken, og hjælper os godt på vej, forhåbentlig, til at alt kommer til at spille, som det nu skal. Det, der er fælles for alle os 3, det er, at vi er professionelle hundetrænere. Og det lyder meget fint, og det egentlig dækker over, det er, at vi lever af at træne hund og undervise i hund. Jeg vil undervise og både med kursister og uddannelser og så videre. Ja. Så er vi også hundesportsudøvere alle 3 med vores forskellige hundesport hver især, som vi har specialiseret os indenfor. Og så hvis I Tanja kan godt kalde hundesport, men også mere med de arbejdende hunde i virkeligheden, er det du beskæftiger dig mest med. Ja. Så vi har lidt forskellige tilgange til det, men og så har vi en adfærdsanalytisk tilgang, som det lyder så fint, og det betyder, at vi har en videnskabelig tilgang til at træne hund, hvor vi bruger adfærdsanalyse som redskab dertil. Og så er det selvfølgelig siger jeg, men det er for os en selvfølge, at det er en belønningsbaseret tilgang til det. Ja. Og det er den der belønningsbaserede, nu vil jeg lige nævne det lidt, den er lidt sjov, fordi det er altid det, hvordan kan vi definere, hvordan vi træner hund, og det der er det vigtigste for os, det er på at det forklare, at det er med mest af med positiv forstærkning, men grunden til, at der ikke står positiv forstærkning, det er fordi, vi aldrig kan gøre det 100% med nogle ting. Så nu står det belønningsbaseret, men positiv forstærkning er vores primære tilgang til det. Vi har på Hund 360 både online hundetræning, nogle af jer er måske allerede med i vores online hundeklub, HundeTV, og vi har også pro-hundetræneruddannelsen, der også er online. Så har vi også en step-up-uddannelse, nu når vi er ved uddannelser, diverse foredrag og kurser, både med eksterne undervisere og os selv. Ja, os selv, som nu for eksempel. Ja. Så har vi træningshaller, vi har både her, hvor vi er nu faktisk i Vipperød, hvor vi har Danmarks største indendørs træningshal, hvor vi også kan faktisk have foredrag. Og så har vi en træningshal i Stestrup også. Yes. Og så ikke at glemme en hundeshop, både fysisk, men også webshop. Ja. Så det er lidt om os. Ja.
Så lad os kaste os ud i belønningssystemerne, som er det store emne her i dag. Og lad os starte med lidt at snakke om, hvad belønningssystem er. Og vi har prøvet at lave en lille form for at kalde det definition af, hvad vi mener, at det dækker over. Og det er, at de er nemme, forudsigelige og enkle forstærkningsstrategier og træningsleje, som kan hjælpe med at regulere hundens arousal, det vil sige dens indre stressniveau, kan vi kalde det, styrke hundens fokus samt mindske frustration og usikkerhed. Vi snakker om konkurrence. Det har vi glemt. Nej, vi kører tilbage. Vores, vi er allerede galt på. Vores chef derovre siger, at vi har glemt noget meget, meget vigtigt. Og det har vi også, fordi det vil vi sige, nu var det sådan en cliffhanger, nu gik vi lige i gang, og så gjorde vi det ikke alligevel. Men det er, fordi vi skal vigtigt at sige, at der er en konkurrence, der kører i dag. Ja. Og den her konkurrence, der kan I vinde, det måtte vi godt sige. I kan vinde en observatørplads på vores pro-hundetræneruddannelse. Som starter her 1. marts. Yes, det er altså til en værdi af 10.990 kroner. Yes. Og det I skal gøre, det er, at I skal i kommentarfeltet skrive observatør, hvis I gerne vil deltage. Yes. Og så, når vi er helt færdige med seminaret, så trækker vi lod om, hvem der vinder. Det bliver spændende. Ja, så ind i kommentarfeltet, hvis I vil være med, om den her mega lækker præmie, og skriv observatør. Så deltager I lodtrækningen. Yes. Godt. Skal vi prøve, vi går videre. Så må vi godt fortsætte. Ja. Så belønningssystemer, det der er omkring vores belønningssystemer, det er, at under det, nu har vi skrevet det her under os, så nu læser jeg lidt op, så det ikke, men I kan også følge med på skærmen, det er, at det også dækker over pattern games, eller på dansk mønsterleje, fra Leslie McDewitt for eksempel. Der er jo nogle af dem, som vi også har taget med ind i vores belønningssystem. Det er forskellige belønningsleje, måde vi kan belønne hunden på, nogle leje, nogle faste leje, nogle motivationsleje, der kan højne hundens motivation. Det kan også være nogle deciderede forstærkningsritualer, vi kører med hunden for at lære hunden, sådan her foregår det, inden du får din forstærkning i forhold til i det her setup, vi nu er i gang i. Og forstærkningsstrategier for at bruge Dr. Susan Friedmans ord. Og det der egentlig er med dem alle sammen, det er, at det er en indlært adfærd. Så det er ikke bare det, at vi giver belønningen eller giver forstærkningen, men selve måden, hun skal tage forstærkningen på, det er altså en adfærd, vi har indlært på forhånd. Og det er noget af det, vi kommer til at gå igennem, eller det er det, vi kommer til at gå igennem lige om lidt. Ja. Og for at repetere kære Ken Ramirez, som vi holdt seminar med, han holdt jo et stort 3-dages seminar her hos Hund 63 i Roskilde Kongresscenter, og der brugte han en stor del af den første dag på at tale vigtigheden af at få det dyr, vi træner med, i vores tilfælde hunden, til at spise de her godbidder. Og hvis hunden ikke er så glad for godbidder, så er det altså der, vi starter. Det er med at få hunden til at bare spise en godbid, være glad for at tage en godbid. Og det kan vi altså træne på rigtig mange forskellige måder. Og det er det, der er vigtigt omkring det her. Vi ikke bare negligerer det der, nej, men min hund gider ikke at spise godbid, eller nej, men det er den ikke så glad for, eller nej, men så jeg gør det bare på gåturen, og så prøver jeg at give den der. Men når vi faktisk virkelig får trænet de her belønningssystemer, og gjort dem rigtig, rigtig stærke, og ser det som en helt adfærd i sig selv, ligesom at vi lærer hunden at kunne sidde, eller komme, når vi kalder, så skal det noget, vi skal lære hunden, de her forskellige belønningssystemer. Ja, også fordi det bliver jo så sådan, at hunden ligesom kender kæden, eller den kender setup'et, og så bliver det en helt naturlig del at spise den her godbid, også i de situationer, hvor den normalt ikke vil gøre det. Ja, det kommer vi meget mere ind på. Ja. Men altså, og nu er det jo en lidt kortere gennemgang i dag, og på vores pro-uddannelse blandt andet kommer vi meget mere ind på det, men vi bruger det i alle vores undervisningssituationer, også på step-up-uddannelsen og på pro-uddannelsen, og vi har en lille smule om det på hunde-tv, som der også kommer meget mere om her i den kommende tid, når det sidste bliver lagt derind også. Så det er et vigtigt del af det. Og vi har lovet at tale lidt om modstandsdygtighed i dag, og det kan jo næsten ikke undgås, fordi de to ting hænger rigtig godt sammen med vores belønningssystemer og modstandsdygtighed. Ja, fordi det der er i forhold til, og hvis vi gerne vil øge hundens evne til at være modstandsdygtig i forskellige situationer, så er forudsigelighed faktisk en af nøglerne til det. Og det belønningssystemerne, de gør, det er, at de giver netop forudsigelighed.
Så det hjælper altså hunden til at gå ind og være modstandsdygtig, sådan helt generelt, men også i særligt specifikke situationer, hvor det ellers vil være svært. Ja. Så det er altså genkendelige systemer, som er i de her situationer kendt for hunden. Så det er helt, der er hele nøglen, det er, at vi skal ind og lave noget, træne noget, der er genkendeligt, så hunden ligesom lærer sig, at jamen, jeg kan godt være i det her, selvom der sker alt muligt andet. Ja. Og i forhold til modstandsdygtighed, så er der lavet den der fantastiske Resilience Rainbow, modstandsdygtighedsregnbuen, af blandt andet, Christina Cathy, Cathy Murphy. Yes. Ja. Som er en af dem, der har siddet og udviklet det her koncept, og der er forudsigelighed en af de store moduler i det. Og det er altså det her med, at vi kan forestille sig, for mig så gav det god mening, for jeg kan selv være ret introvert og have det lidt svært, især til store sammenkomster, eller bryllupper og fester, eller så videre. Jeg har det ikke så svært ved at foredrage, for der ved jeg specifikt, hvad jeg skal, og bruge det genkendeligt for mig, jeg ved, hvad det går ud på. Men det her med, hvis jeg tænker, nu skal jeg ind til en kæmpe fest med 100 mennesker. Og du ved ikke, hvem der kommer. Det kan stresse mig. Men hvis jeg ved, jeg skal bare finde Tanja, og hun står, hun har lovet, hun står op et eller andet sted, og jeg skal finde op i hende, og så kan jeg lige stå og snakke med hende. Det gør det allerede meget mere nemmere for mig, for det er genkendeligt. Jeg ved præcis, hvad der kommer til at ske. Og så på den måde, der laver jeg selv sådan nogle systemer i mit liv, når det bliver svært. Og det er faktisk det samme, vi skal skabe for hunden med de her belønningssystemer. Vi lærer hunden nogle systemer, så når den tænker, gud, der sker meget her, eller det er en svær parkeringsplads, eller der er helt vildt mange hunde derovre. Men jeg kender den her leg. Det her, det forstår jeg, det kender jeg. Når vi så begynder at introducere de her systemer, som vi så har trænet hjemme. Men det kommer vi ind på mere også. Så det her med at skabe den rette mængde af forudsigelighed, især i uforudsigelige situationer, er altså med til at skabe større modstandsdygtighed hos det enkelte individ. Ja, og det er jo en definition af, hvad er modstandsdygtighed, så det er jo kort fortalt, altså, det var som det jeg sagde lige før, men vi synes også lige, at vi skulle have definitionen med her, i forhold til det. Og det der er, det er, at vi kan hurtigt synes, det bliver lidt et fluffy term, sådan lidt, jeg er lidt modstandsdygtig, jeg er et eller andet, eller min hund er særlig modstandsdygtig, eller hvad det nu er. Men det er faktisk noget, vi de steder kan gå ind og måle på hjernen, hvor modstandsdygtige det enkelte individ er i forskellige situationer. Så det er altså det her med, hvor god er hunden til, eller et individs evne til at respondere bedst muligt, og undgå de negative effekter af langvarig stress. Så, og det kan vi træne. Ja, også fordi, altså, lige meget, hvor meget vi prøver at undgå stressede situationer, eller ubehagelige situationer, så lever vi jo ikke i en verden, hvor vi kan kontrollere alting. Nej. Så det her med, at vi aktivt kan gå ind og træne vores hund til at blive bedre til at håndtere de her situationer, det giver dem jo også en bedre livskvalitet, kan man sige. Absolut. At vi kan give dem det her redskab, ligesom vi kan give dem alle mulige andre redskaber til at færdes i vores verden. Ja, præcis. Så målet er, i forhold til modstandsdygtighed, hvis det var det hele modstandsdygtighed, nu har vi jo bare en lille bid af den, men det er altså på sigt, at hunden ikke reagerer så voldsomt på de situationer, der ellers kunne være stressende, præcis som Tanja var inde på. Så det her, det er altså øvelser, som er med til at styrke modstandsdygtigheden, og det er noget, der skal trænes i god tid, og ikke kun i selve situationen, og det vil også tage tid, inden vi får ændret mekanismerne hos hunden. Men det er altså øvelser, som aktiverer frontlappen, det står igen herhenne, så hunden tager bedre beslutninger og bedre kan regulere sine følelser. Præcis. Så, så det andet, der er vigtigt omkring vores belønningssystemer, fordi det har vi også talt en hel del om, og vi har virkelig testet af, og også med vores kursister og vores egne hunde, både i forhold til, men det skal være en bedre godbid, men den gider ikke at spise frolig, vi går over til ost, eller vi prøver noget mere, endnu bedre. Og det vi i hvert fald selv også har erfaret, både med egne hunde og kursisters hunde, det er, at det handler ikke altid kun om værdien, hvad er det specifikt de får, men især hvordan de får den leveret. Så værdien hos en godbid er ikke altid, jamen nu er den ekstra god, for nu er det pølse i dag. Værdien ligger lige så meget i metoden, der bliver brugt til at få den leveret. Skal den gribe den? Hvordan får den den? Skal den bliver den lagt samme sted i et bestemt ritual? Hvad sker der? Og det er næsten endnu vigtigere end, i hvert fald efterhånden bliver det endnu vigtigere, end hvad det er
hunden rent faktisk får af værdi i godbidder. Ja, så det er faktisk noget med at prøve at gå ind og analysere lidt, jamen hvad synes min hund er måske sjovest, eller for nogle hunde, hvad responderer min hund bedst på i forhold til at være rolig, og gå ind og prøve at analysere lidt, jamen i hvilke situationer kan jeg bruge hvilken måde at levere godbidder på. For eksempel med min Dino, som godt kan stress lidt op, eller komme lidt op og køre, hvis der er mange mennesker. Her bruger jeg tit den her 1-2-3-leg, som vi kommer ind på, som er forudsigeligt for ham, og han kender den. Men hvis jeg bare lagde godbidderne, så vil han ikke synes den som sådan var interessant. Men fordi han kan få lov at gribe den, så kan han rigtig godt være i den øvelse. Ja. Men med en anden hund vil jeg lægge den, fordi jeg gerne vil have en anden brug. Så det er noget, man skal prøve at eksperimentere lidt med sin hund, og også til situationen. Og så især, når vi får indlært de her systemer, og vi kommer ind på dem lige om lidt. Jeg kan også se på min lille Ayo dernede, hvis han er ikke altid godbidsglad, så hvis jeg nogle gange bare giver ham en godbid, så siger han faktisk nej tak. Men hvis jeg siger 1, 2, 3, så spiser han. Fordi det er en del af et system, han genkender, og siger, den leg, den kender jeg, den er sjov. Der spiser man godbidder. Så for dig, der tænker derude, men min hund er ikke så glad for godbidder, eller den vil ikke spise godbidder i stressende situationer, så det er lige præcis det, vi gerne vil hjælpe dig til at opnå, at vi rent faktisk kan komme derhen, at hunden, selvom ligesom min Ayo, der ikke er så glad for godbidder, rent faktisk både kommer til at måske synes om dem, og også vil spise dem i situationer, hvor vi faktisk har brug for, at de gerne vil spise dem. Ja, og vi har især i de, fordi så kan man godt tænke, hvorfor skal de have de der godbidder, hvis de ikke vil have dem. Og det kan være mange grunde til, men en af dem er i hvert fald, hvis vi taler svære situationer, hvor hunden kommer lidt op i arousal, lidt op i stressniveau, at det her med at spise godbidderne er med til at sænke stressniveauet. Ja. Så det er derfor, vi er sådan lidt insisterende på, at det er vigtigt, at de kan spise godbidderne, fordi det hjælper. Så det er sådan en selvforstærkende effekt. Yes. Og så også samtidig, fordi vi jo netop har valgt at træne med positiv forstærkning, så hvis det redskab bliver taget fra os, så at sige, jamen, jeg har ikke noget valg, jeg kan ikke træne min hund med positiv forstærkning, jeg kan ikke træne den med godbidder. Jeg er nødt til at sige nej. Jeg bliver nødt til at sige nej, eller rykke den i lignende eller andet. Det vil ikke være optimalt for den måde, jeg har lyst til at træne min hund på, og den relation, jeg har til min hund. Så det er faktisk ret vigtigt. Og jeg er med jer derude for jer, der tænker, jeg har en hund, der ikke rigtig er så glad. Ayo har absolut ikke. Han har spyttet godbidder ud. Jeg har faktisk også haft en tidligere border, hun har en gang knurret af mig, da jeg prøvede at give en godbid, hun løftede og sagde, du skal ikke prøve at give mig den der. Nej. Og jeg tænkte, okay, og så har vi altså fået trænet på bare den adfærd at skulle spise godbidder, og på sigt faktisk komme til at synes om at spise godbidderne, og synes det var dejligt. Og som, skal vi sige, hvad er det Karen Pryor, som plejer at sige, is your dog dead? Eller et eller andet, når man siger, at den ikke vil, min hund spiser ikke godbidder. Is it dead? Ja. Fordi den spiser jo mad, ellers var den her jo ikke. Ja, præcis. Så vi må altid lære dem at spise. Yes. Så et af de ting, der er mega, mega vigtigt i de systemer, vi kommer til at gennemgå lige om lidt, det er, at vi bliver nødt til at indlære selve systemet uden for situationen. Så vi kan altså ikke gå ned på Køge Torv, jeg ved ikke om Køge har et torv, men ned på Køge Torv, og starte med at indlære de her systemer. Det vil være alt for svært. Vi er nødt til at skal træne det ind i nogle vante omgivelser, nogle rolige omgivelser, gradvist sætte forstyrrelser på, og så først derefter kan vi tage det ud i den virkelige verden. Så hun skal altså kende de her systemer, inden vi kan begynde at bruge det. Og det er virkelig vigtigt pointe. Ja. Og vi plejer at bruge den reference med at lære at køre bil. Ja. Så vi sætter ikke, nu skal jeg lære, og jeg skal have kørekort, jeg vil gerne lære at køre bil, så lærer vi det heller ikke på motorvejen, hvor der er 4 spors motorvej og fuld knald på, og så kører vi derud af. Vi starter stille og roligt på en lille bitte vej, eller på kørebanen, eller hvor vi er henne af, og det er fuldstændig det samme med vores hundetræning. De skal lære det stille og roligt omgivelser. Jo bedre, jo mere de mestrer det, jo dygtigere de bliver, jo sværere omgivelser kan vi tage det med ud i. Så det vil lige se sådan helt generelt igennem det vi præsenterer, at vi sådan gradvist sætter, først indlærer vi det, så sætter vi nogle styrede forstyrrelser på, altså noget vi kan kontrollere, og så gradvist så går vi ud og generaliserer det ud i miljøet. Yes. Første leg.
Den første leg, det er for Control on Leash, Leslie McDewitt. Nogle af jer kender hende muligvis. Hun er helt fantastisk. Hvis I ikke kender hende, vil vi klart anbefale, at I får læst nogle af hendes bøger, eller ser nogle af hendes DVD'er osv. Ja. Så den her leg er inspireret af hende, og af hende, der har opfundet den. Og det kan muligvis være, at vi har lavet vores egen lille twist på. Det sker nogle gange, vi kommer til det. Men det har egentlig ikke været hensigten. Vi er faktisk virkelig glade for den her leg. Ja. Pattern game, som hun vil kalde det. Og selve legen her, den bruger vi til at passere svære forstyrrelser eller trigger, altså noget i miljøet, som hunden vil reagere på. Det kunne være andre hunde, det kunne være dyr, børn eller voksne, hvad der kunne være ude i miljøet, som er svært. Der kan vi, hvis vi har indlært den her leg i rolige omgivelser, bruge den i sådan nogle situationer til at kunne komme forbi de situationer eller de hunde, mennesker og dyr, uden at hunden reagerer. Og det tænker jeg, at de fleste af jer derude har prøvet på en eller anden måde, at vi skal passere igennem med vores hund med et eller andet, der er svært. Ja. Det kan være, jeg kender det nogle gange for mig selv. Nu har vi jo en træningssal herude, hvis den er fuldstændig fyldt. Hvis jeg der ejer hvor yngre, så kunne jeg tænke, gud, hvordan kommer jeg fra den ene ende til den anden? Ja. På en forholdsvis snæver gang med hunden, der går frem og tilbage. Ja. Og der har 1, 2, 3 lejen været fuldstændig genial til at få ham zoomet ind på, sådan her ser det ud, 1, 2, 3, jeg kommer til at forklare den lige om lidt, du får din godbid, 1, 2, 3, og det er det her med, han tænker lidt som mig til brylluppet, det er uoverskueligt, jeg kan slet ikke overskue, hvad der kommer til at ske, hvad sker der med de der hunde, kommer de hen, kommer de ikke hen, skal jeg hilse, skal jeg ikke hilse, er der hanhunden, jeg ikke kan lide, hvad sker der? Til han tænker, det her, det kender jeg. Det er bare den her leg. Det forstår jeg. Ja. Det kan jeg ligesom, den er jeg med på. Ja. Så vi skaber igen noget genkendeligt i et lidt uforudsigeligt miljø. Noget forudsigeligt i noget forudsigeligt i et uforudsigeligt miljø. Og vi træner legen ind ved at baglændskæden, det vil sige, at vi starter med tallet 3, som bliver det tal, der udløser en godbid. Og derefter så siger vi 2, 3 og 1, 2, 3. Kom til at vise det. Så giver vi lige om lidt. 1, 2, 3, godbid. Ja. Sådan kommer det til at se ud. Så her er en video af, hvordan vi kan bruge den, og så kommer vi til indlæring lige om lidt. Og så vil det egentlig være med de næste øvelser også. Vi starter lige med at vise, hvordan kan vi bruge selve øvelsen, og så viser vi indlæringen. Og her er det mig og Inka, min yngste gårdschefer på 8 måneder, som reagerer ret voldsomt på det meste. Mennesker, hunde, dyr, alt. Så for mig er den her leg virkelig, virkelig nødvendig, for at hvis jeg skal fra A til B et eller andet sted. Så nu kan vi lige prøve at se, hvordan selve legen ser ud. Kom. Ja, det var godt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så det man kan sige her, og nogen vil måske sige, jamen så forholder hun sig ikke til omgivelserne, og hun lærer ikke noget, men det er heller ikke formålet med den her øvelse. Det er ikke det, vi træner. Formålet med den her øvelse, det er, at jeg skal fra A til B, fordi jeg skal et eller andet med min hund, og jeg er nødt til at gå igennem det her miljø. Så hun skal ikke forholde sig til det. Hun skal forholde sig til den, altså til hendes pattern game her, altså hendes mønsterleg, sit belønningssystem, at vi går igennem det her. Så det er en måde at håndtere situationen på. Ja, og så igen også tænk på det, kan gå bag til brylluppet. Jeg får ikke så meget ud af at skulle forholde mig til alle de gæster. Det stresser mig, det får meget stimuli for mig. Jeg har behov for at finde ud af, at jeg skal derind, hvor Tanja står, hvis det er det. Det er nemmere for mig, og så kan jeg bedre være i setup'et. Og det er også nogle gange, så, ikke fordi vi ikke skal lære hunde, hvis de har svært ved andre hunde og mennesker osv., men det giver hunden en tryghed i, der er noget genkendeligt system i noget, der er et svært miljø, som den ellers ville reagere på. Så det er et redskab til at lære hunden, alt er godt, bare kom herhen, vi gør det her, så bliver alt fint igen. Du kan være tryg i det her. Og hvis I gør det igen og igen, og hunden virkelig lærer det her system, at de faktisk begynder at blive meget, meget bedre, også uden at være på 1, 2, 3 line, men til at kunne være i miljøerne på sigt. Præcis. Og de kan være helt
100% sikker på, at havde jeg ikke lavet den her med Inka, så hun gød sådan her hele vejen igennem det, og kørt sig selv mere og mere op. Ja. Og det havde hun ikke haft godt af, eller det er der ingen, der havde haft godt af. Og så er vigtigt at sige, at det her det er jo ikke et quick fix, og det er ikke fordi, det kan stå alene, så gør vi bare det, og så skal vi ikke gøre noget andet. Det her det er bare et redskab ud af enormt mange til at træne det her forudsigelighed i uforudsigelige miljøer med pattern games eller belønningssystem, som vi kalder det. Så indlæring 18 har vi her. Og det er lidt som vi sagde før, vi starter med at betinge tallet 3. Som vi så i videoen, så tæller vi 1, 2, 3, og på 3, der giver vi godbiden, enten i hundens mund eller ned på jorden. Så vi starter med at bare sige 3 giver godbid, 3 giver godbid, ligesom I måske kender fra klik, godbid, klik, godbid. Så begynder vi at sige 2, 3, godbid, 2, 3, godbid, og så tager vi 1-tallet med, 1, 2, 3, godbid. Så på den her måde, så bliver det jo en kæde, noget forudsigeligt, at efter 1,2 og efter 2,3 og efter 3 kommer min belønning. Og den bliver baglændskædet ind ved at vi starter med den sidste adfærd i kæden. Og vi har lavet en video, hvor vi har vist nogle forskellige trin i det her, som vi vil vise til jer nu. Yes. Og jeg vil også lige sige, inden vi kaster os, jeg kan få lov til det, inden vi kaster os ud i det, er det også i forhold til, selv hvis man tænker, okay, det kan jeg bruge som en del af min behandlingsplan, hvis jeg har en hund, der har det meget svært, eller viser aggressiv adfærd i forskellige situationer. Så den her er ikke ting som en adfærdsbehandlingsplan. Det er en pattern games, det er et belønningssystem for at hjælpe hunden i passeringssituationer, og det kan samtidig også styrke hundens modstandsdygtighed, men det er ikke i stedet for andre behandlinger. Det er vigtigt, og det siger Leslie McDougall også selv. Det er spændende. Ja. Så kommer der. 3. 3. 3. Så altså samme hund. 3. I kontrolleret setup. 3. 2. 3. 2. 3. 2. 3. 1. 2. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så vi kan se, at forventningen kommer nu allerede, når du tæller til 1. Kommer 2, 3. Præcis. Og så er det næste trin, hvor vi begynder at bevæge os. Og her har jeg godbiden i hånden, og hun følger den. Og jeg giver godbiden direkte ind i munden. I det første trin. 3. 1, 2, 3. Jeg begynder at lægge den ned på jorden. 1, 2, 3. Hvis jeg, hun selv kigger op igen, i forventning om, at legen fortsætter. 3. Så kan vi begynde at tage godbiden ud af hånden og have godbiden over i modsatte hånd, så hun bare følger hånden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kan vi gradvist sætte forstyrrelser på? 1, 2, 3. Og som I kan se her, så starter vi faktisk stille og roligt med, at Christina bare sidder stille på en stol. 2, så vi gør det ikke for svært til at starte med, men gør det virkelig stille og roligt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og vi øger forstyrrelserne lidt. Jeg kan se, at Inka hver gang selv skal tage kontakt til Tanja. 2, 3. Så kan hun ikke det, så er det også for svært i det der setup. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Til sidst. 1, og vi sætter lidt mærkeligere forstyrrelser på. 1, 2, 3. Og så lægger mærke til der, så kigger hun. Inka, men vælger at kigge tilbage og starte legen igen. Så på den her måde kan vi gradvist
bygge det op, og vi kan også vælge at sætte flere forstyrrelser på, eller gøre det en lille smule sværere stadig i det kontrollerede setup, inden vi begynder at tage det ud. Yes. Og så tænke over, at overgangen fra at gøre det i kontrolleret til at gøre det i det rigtige miljø, at det er også en god idé at gøre det gradvist. Så vi ikke starter fra træningsbanen, som for Inka er velkendt, og så står inde på Rådhuspladsen. Men der er nogle steder derindimellem, hvor der er lidt mindre forstyrrelser. Ja. Og jeg kan sige, at der er lidt spørgsmål fra nogle af jer derhen. Vi tager alle spørgsmål til sidst, så vi gennemgår dem til sidst, når vi når derhen til, så skal vi nok tage spørgsmål der, eller måske hvis vi når at svare på dem undervejs, eller så må I lige spørge der igen, så tager vi dem. Jeg prøver at skrive ned. Ja. Yes, Christina noterer dem ned. Så der var faktisk en startknap allerede i den her, men den 1, 2, 3 line med startknap er den, som igen Leslie McDougall kalder den frivillige. Og det er altså, en startknap lyder nogle gange så fint. Nogle af jer kender det måske fra, når vi laver frivillig håndtering eller noget andet, at det er hunden selv, der skal sige, ja, jeg er klar til, at vi fortsætter, og det kan være ved, at den lægger en hage på et target, eller giver en pote, eller gør noget andet. Her er startknappen faktisk, at Inka kigger op, efter hun har spist godbiden, og siger, ja, jeg er klar igen til at fortsætte. Og hvis vi har den del med, at vi lægger godbiden ned, så er vi altså ude i at træne den frivillige version, som dem vi allerede så lidt den sidste videoen, og der er det vigtigt, at vi ligger, og hunden kan kigge op igen, og I venter og ikke hjælper den for meget til det, men den selv skal kunne gøre det. Så der er faktisk en lille slag, man kan opvarme det med op og ned, men den ved I ikke hvad endnu, for den kommer først senere hen. Men nu får I lov til at se samme hund igen, Inka, da hun var en lille valp. Ja. Hvad har hun været her, Tanja? 4 måneder eller sådan noget. 4 måneders tid, ja. Og vi skal sige her i starten af videoen, det kan vi godt afsløre allerede nu her, for nogle gange nu har jeg lige siddet og sagt, at hunden selv skal kigge op. Tanja er en lille smule utålmodig med de 2 første gange. Det er lige, hvor hun tænker, jeg kan lige hjælpe Inka en lille smule. Men så det skal I behøver ikke kommentere på, at hun snyder lidt. Vi ved godt, de første 2 gange, tror jeg det er cirka, og så øver Tanja sig enormt meget i selvkontrol bagefter, og i at vente på Inka selv kigger. Men hun gør det faktisk rigtig fint allerede på det her sted her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu kigger jeg der, godt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Venter. Ja. Så startknappen består altså i, hunden selv siger, eller valpen selv siger, jeg er klar til, at vi fortsætter den her belønningsleg, den her belønningssystem, vi er gang i. Og der skal man jo selvfølgelig tænke i, at det skal være virkelig, virkelig trænet, hvis vi skal få, og virkelig, virkelig overvejet, hvilke miljøer og forstyrrelser vi tager hunden ud i, og forventer, at den kan give startknappen. Altså så det handler om, at den skal være meget veltrænet, og forstyrrelserne gradvist på, og så skal man nok, hvis man står på Rådhuspladsen, måske hjælpe hunden med at have den i hånden. Ja. Jeg vil sige, der hvor, hvis der kan være meget presset ned i træningshallen, jeg skal passere med min hunde, så laver jeg ikke den frivillige version. Præcis. Så går jeg bare og holder hunden direkte på, især også min Effie, også med Ayo, 1, 2, 3, og giver den direkte ned i munden. 1, 2, 3, for at være sikker på at holde den hos mig i det her system hele tiden, hvor det kører på sådan et pattern mønster, ikke? Nu kommer det der, man kan se, de skal gerne have forventningen, der starten begynder at tælle, og nu kommer 3. Og det er det, der gør, at de holder fokus og bliver hos os. Det er nu kommer det der 3 lige om lidt. Ja. Og det der også lige at sige, og det stod også i sliden, vi nævnte det bare ikke, det er det her med, at lige nu, der siger vi 1, 2, 3, som vi går i 1, 2, 3 skridt. Gradvist, når hun bliver trænet i det her, så kan vi gå flere skridt mellem vi tæller, så vi kan gå længere. Det vil sige, jeg kan sige 1, og så kan jeg måske gå 2-3 skridt, så kan jeg sige 2, så kan jeg gå nogle flere skridt. Så det gradvist kan vi øge afstanden i forhold til det også, fordi hun begynder at kende mønstret. Ja, og så er der nogle af jer, der træner sportszone derude.
Det har jeg nemlig haft før på nogle foredrag. I spørger, kan man ikke bruge det i fri befod? Hvad er svaret på det? Det ved jeg ikke. Svaret er, jeg har ikke testet det, men jeg tænker, det der bare er udfordrende. Jeg er helt enig i, at hunde vil jo gå med en rigtig god høj forventning om, at nu kommer 3 lige om lidt. Det der bare er vigtigt, er, at 3 skal altid komme. Så jeg har ingen idé om man måske kunne bruge det i indlæringen. Men på sigt kan vi jo ikke gå til en konkurrence og tælle til 3 og give godbid. Så vi skal i hvert fald have en plan for det også. Så svaret er stadigvæk for jer, der tænkte, det var smart at sige, Inka går der ret pænt der. Kan man bruge det? Muligvis. Vi ved det ikke. Jeg har ikke testet det af. Men det man kan bruge dem til, det er at komme ind på banen. Altså komme igennem området frem til banen, eller frem til opvarmning, eller frem til det man jo skal. Ja. Mellem masser af mennesker og hunde og alt det der. Ja. Så det kunne man i hvert fald. Og man kan også træne det som en form for transport mellem de forskellige øvelser i starten, indtil hunden kan undvære belønning. Ja. Det var lige til sportsfolket, så vi går lige videre igen herfra. Så vi skal videre til den næste, Tanja, som er op og ned. Yes. Og op og ned er et system, som vi kan bruge, hvis hunden kan være lidt stresset igen i nye miljøer, eller hvis vi gerne vil træne, at den kan være omkring forstyrrelser. For eksempel på en træningsplads, hvor hun skal være stationær, eller du skal være stationær, mens der sker nogle ting omkring dig. Det kan også være i passeringssituationer. Det kunne være, hvis du sidder i venteværelse hos dyrlægen, eller det kan være andre situationer, hvor hun kører op i arousal, og hvor du ønsker at få den ned i arousal. Så kan den her leg, hvor hun bevæger hovedet op og ned, være vældig, vældig beroligende. Fordi det, der faktisk sker, det er, at bevægelsen op og ned går ind og beroliger nervesystemet. Ja. Så det har sådan en logisk forklaring på, hvorfor hundene falder til ro, når de laver selve den her øvelse. Ja. Og vi har også testet af for den sødeste lille labradorvalg, der var meget, meget ivrig og meget glad for at godbidder ude på et kursus, vi var ude at holde. Ja. Og der så vi faktisk, at vi så gik i gang. Det var næsten svært at styre, den ikke hapsede fingre og så videre. Da vi gik i gang med op og ned, så var det som hun tænkte, det var næsten helt lidt trance. Yes. Og så røg hele systemet faktisk ned. Så det var fantastisk at se. Det var alle kunne se en kæmpe forvandling, der skete over ganske kort tid. Ja. Og det må selv vælge, om hun sidder eller står, når det er, vi laver øvelsen. Ja. Og det kan også afhænge af situationen. Ja. Så her er det Inka igen, nede i byen. Og der med hende, er det en rigtig, rigtig god øvelse. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige, men I kan selv se hendes sådan reaktion på tingene. Og her kan I også se, hvordan jeg bruger den nede i byen. Kom her. Kom. Så jeg hjælper hende ind. Og lægger en godbid. Og så giver jeg faktisk et belønningssignal, i det hun orienterer sig mod mig. Det klikkede. Det var hun mundklikker. Ja. Så hun skal ikke give mig øjenkontakt nødvendigvis. Jeg forventer ikke, at hun ligesom sætter sig op og giver kontakt. Det er ikke det, øvelsen går ud på. Det er bare det, at hun orienterer sig op i min retning. Og så klikker jeg, og så leverer jeg godbiden ned på jorden igen. Så hun får den altså ikke i munden, lader nakken ned på jorden, hun spiser, hun orienterer sig op. Det er der, jeg op og ned. Jeg klikker, og jeg lægger godbiden igen ned på jorden. Ja. Og den beroligende effekt kommer altså ikke af 3-4 gange. Det er altså noget, nu stopper videoen her, men Tanja vil blive ved med, indtil hun begynder at kunne mærke. Nu begynder Inka at blive mere og mere afslappet og kunne samle sig mere og mere. Præcis. Og i forhold til indlæringen har vi her. Så godbiden placeres mellem hundens forben, og hunden kan sidde eller stå, som vi sagde før. Og når hun kigger op mod dig, og det kan være i starten, den bare ligesom kigger, det ved jeg ikke, rejser hovedet bare lidt op, kigger ind i din mave, eller din knæ, eller hvor stor din hund nu er, så er det okay. Så klikker du og leverer godbiden igen. Det, der er vigtigt, det er, at vi placerer den godbid det samme sted hver gang, og det er her, den her forudsigelighed også kommer ind i det. Hun skal ikke være i tvivl om, hvor den godbid kommer hen, om den lige triller derhen, eller derhen skal der gå efter den. Den skal ligge mellem hundens forben, og der skal den ligge hver gang. Så hun egentlig ikke skal bevæge sig efter den, man bare kan stå og tage op, og ikke skal tænke over, hvor er den henne. Det bliver egentlig en meget monoton bevægelse, ikke? Duk, op. op. Og det er duk, det, op.
blandt andet fysioterapeuter siger, gå ind og beroliger selve nervesystemet, når vi laver de her ting. Yes. Så vi får en lille video af indlæring her med lille Tanja og Kaja, der er ved at lave videoen. Ja. Kan jeg bare spille den, Tanja? Skal du sige noget inden? Nej. Vi ser, hvad sker. Og her sidder Kaja, så hun holder sig sådan lidt sammen, men det er også fint. Så igen her er det jo i et miljø, som er meget velkendt. Der sker ikke så mange ting, så det er nemt for Kaja at vælge at kigge på mig, for det er mig, der har godbiderne. Så det er meget, meget nemt for hende. Så her kan jeg træne cellesystemet, så jeg kan kende det for hende. Og så kan vi gradvist sætte forstyrrelserne på. Jeg kan se, at Christina, hun får en sådan hæftig march bagved. Begynder at løbe lidt. Først har afstand, og så kommer hun tættere og tættere på. Så det er også det her med graden af forstyrrelserne. Kan vi starte længere væk, og så kan vi rykke tættere og tættere på, fordi det er også en sværhedsgrad. Ja. Kaj, hun kigger lige, når hun kommer løbende der. Ui. Ja, og så vender hun tilbage til øvelsen. Det bliver faktisk bedre og bedre igen til sidst her. Præcis. Yes. Og det skal lige sige, at hun har ikke lavet øvelsen før. Så det var nyt for hende. Det var nyt for hende, ja. Og igen, det her det er ikke et quick fix alene, men det er en ud af flere forskellige belønningssystemer, som kan hjælpe til at regulere arousal. Ja, så har vi Find, og den kan vi også bruge til at regulere hundens arousal. Og vil sige, allerførste gang, måden jeg begyndte at bruge den på, det var faktisk i forhold til konkurrencelydighed, hvor jeg fik en hund, der kørte meget højt, og jeg havde brug for et redskab til at få hende lidt ned, inden hun skulle løbe ud i sin fremadsendelse eller noget andet, som var en del af konkurrenceprogrammet. Senere hen har vi fundet ud af at teste af på både egne hunde og forskellige hunde, faktisk hvor fantastisk redskab det er at få det et søgesignal, der lærer hunden, nu skal du søge godbidder. Og når hunden kender det her system, så selvom den faktisk er ret højt op i stress og tænker, så går den ned, selv med det med søde luse, jeg skal lave noget vildt. Find. Okay, så går hun gang med at søge. Helt automatik. Søge. Og det går ned og hjælper hende til at komme ned i stressen. Ja, så hun tager faktisk ikke stilling. Nej, hun gør det bare helt automatisk efter. Det. Ja. Og det kan også være, at man tænker, nej, men min hund vil hellere løbe efter en hare eller noget andet. Men når det her system er indlært igen, det lærer jo uden for situationen, så bliver det ligesom de andre systemer, noget de begynder at gøre nærmest automatisk, når de får signalet til det. Og det er det, vi skal bruge det til. Det er også fuldstændig genialt, som hvis jeg går på en lille sti, nu har jeg 4 hunde, og jeg tænker, det bliver lidt pres, og nu kommer der en løber, eller cyklist, eller noget andet, eller nogle andre hunde, der vil passeres, så er det en af mine foretrækkende, det er faktisk, at jeg siger, find, og kaster nogle godbidder ind i kanten, sådan så mine hunde også kan komme lidt væk, og tage afstand til dem, der er der, og de andre nemt kan passeres. Og fordi hundene kender systemet, selv ejer du ikke er så glad for godbidder, de går i gang med at søge, som om, okay, det er det her, vi gør. Og så bliver det faktisk en del af deres, skal man sige, strategi, når andre skal passeres, at de enten laver 1, 2, 3 line, eller de laver søge godbid, eller noget andet, men de tænker, vi skal gøre det her i stedet for. Og det er vældig, vældig smart. Og det der er så smart ved det, det er, at det bliver ligesom sådan en, nu har vi den, vi snakker lidt om det i dag, med Inka, hvor der er rigtig, rigtig svært med at vil gerne være af med sin bold. I det øjeblik, jeg siger find, så ryger den her bold bare ud, og så går hun i gang med at søge, fordi det er som om, det er automatiseret, hun tager så ikke rigtig stilling til, at nej, jeg vil ikke af med min bold, fordi, nu er det det her, jeg skal, og er helt glad for det. Ja. Så og den igen, er super god. Den er så god, og igen skal vi sige, hvis man siger, det vil min hund ikke. Det vil Inka bestemt heller ikke, hvis vi bare puttede det ind, mens hun havde bolden, og uden hun kendte det. Nej. Så det er blevet trænet igen og igen. Find, søg godbidder. Og så senere er det sat sammen med, selvom hun har bolden, som hun helst ikke vil af med, så er det så indlært så godt, at hun bare gør det. Og det er det, der er det vigtige ved det her, fordi nu har jeg selv nævnt, jeg har især Ayo, som ikke er så glad for godbidder, også haft nogle andre hunde, men nu er det især Ayo, som ikke er så glad for det. Så det er et system, der skal indlæres. Også selvom nu tager vi Inka, hvor der er noget, der er vigtigere for hende. Hvis du spurgte Inka, vil du helst tage en godbid, eller vil du helst tage bold? Bold, vil hun helt klart sige. Men fordi systemet er indlært, så vælger hun faktisk bolden fra.
Og det er det samme med placeringsøvelser, hvis jeg har nogle hunde, og jeg har 2 hunde, der kan have brug for hjælp og noget management, især hvis andre hunde skal passere meget tæt, fremmede hunde. Men der er det her, vi kender det her system, så selvom deres instinkt måske bliver, jeg skal gøre noget, det her det kender vi, og så går de over til at gøre det. Det her det er trygt, og det er genkendeligt. Ja. Og det er det, der er med belønningssystemerne, det er, at vi skal ikke tænke, men det er min hund, vil ikke søge godbidder her. Nej, det skal læres først, og det lyder så simpelt, kan man lære en hund at søge godbid på signal? Det kan vi, og vi kan træne det rigtig, rigtig godt, og vi kan faktisk gøre det enormt stabilt, og vi kan gøre det gradvist, så vi styrker det, også i kontrolleret setup, og de faktisk vælger alt muligt andet fra, for at gå hen og lave den adfærd, og søge efter godbidder, og spise dem. Ja. Yes. Og så, vi har den lille på, det er også en god dekompressionsøvelse for sportshunde. Vi har en lille smule om det. Først så viser vi her, det er Christina og Jack. Der er kun biler, skulle jeg til at sige, der passerer. Der kunne også det været ideelt, men det var der. Det er nogle, når vi går ud og filmer i live, så er der ikke lige de forstyrrelser, vi lige ønskede, der skulle være. Så kunne være cykler eller fodgænger eller et eller andet. Ja. Så hvis der havde været en cykler eller nogen, der var gået forbi, så havde Christina lavet den her søgeøvelse. Nu gør hun det også på biler og nogle andre ting, hvor Jack i virkeligheden ikke rigtig behøver det mere, men vi gør det, viser den her. Så det er så simpelt, som det ser ud. Hunden søger godbidder og spiser godbidder. Nu kommer der nogle biler forbi, så hun går i gang med legen igen. Og for jer, der har meget, meget madglade hunde, I vil synes, det er det nemmeste i verden, det her. Men for jer, som har hunde, der ikke er så madglade, eller som stresser enormt meget, når de er ude i sådan nogle situationer, der kan I jo bedre forstå værdien af det. Ja, også fordi selv meget madglade hunde, de kan ikke, oftest ikke tage godbiden, hvis det er for svært. Nej. Altså det er jo tit det, man ser, det er, jamen det var simpelthen så svært, at man ikke engang spise godbiderne, hvad skal jeg gøre? Så selv om de er madglade, så kan der, og det ved I sikkert godt, med de madglade hunde, så kan der altså være situationer, hvor det er svært. Yes. Så indlæringen af Find, den er ret simpel. Så hvis vi starter med de små hvalpe, så vil vi anbefale, at vi gør det på et underlag, der er fast. Det vil sige på køkkengulvet, eller i stuen, eller et eller andet, hvor de kan se det. Og nogle gange med de små hvalpe, skal man faktisk pege, når man lægger en godbid, fordi man kan ikke bare kaste, så leder de. Så man skal pege, der er lagt en godbid der, der er lagt en godbid der. Og især hvis man så tager øvelsen med ud, hvor der er lidt forstyrrelser for de yngre hunde, er det også en god idé i starten at pege, eller græs, eller noget, ja. Så vi viser en lille video igen lige om lidt med Inka, da hun var lille, hvor Tanja også peger lidt ned i græsset for at hjælpe hende til at gå i gang med at søge efter de forskellige godbidder. Senere hen kan man bare kaste dem ned, som vi så på Christina gøre på videoen også, og så forstår hunden, eller det er det her, især hvis vi har et signal på det, det er det, vi gerne vil hen på, der er et signal, vi kaster, og hunden går i gang med at søge. Og så kan vi generalisere det senere hen i forskellige miljøer også. Det var her det lille Inka, der spiser godbidder. Så her har hun igen været 4 måneder. Ja, noget i den dur. Så der er hun i gang med at lære det her med at kan spise. Og det er et begrænset område, så det er ikke hele plænen, men Tanja gør det ret tydeligt for hende, hvor hende bliver de drysset ud. Ja, fordi det der også er vigtigt, det er, at det ikke er sådan noget med, at så tog vi en håndfuld, og så fyrede vi dem bare derudad, men det er her omkring, så det er ikke en øvelse, hvor man sådan ligesom skal skynde sig rundt og køre lidt op i arousal i forhold til, at jeg skal også have den godbid og den godbid, men det er bare stille og roligt lige her ved siden af mig, i et afgrænseområde. Yes. Nu skal vi se, om der var en ekstra, når jeg går lige. Så det I kan se, det er faktisk Tanja her i den her video, har et stykke legetøj i hånden, og det er fordi hun også er i gang med at træne Inka til, som jo også skal være sportshund, og gå et konkurrenceprogram. Det er det her med at kunne justere fra at gå for legetøj, som vi talte om, og over kunne søge godbidder, fordi vi talte ret hurtigt om,
hende der, hun bliver lidt ligesom i Lucy, bare i chefudgave, det vil sige endnu værre. Ja. Så det kommer vi til at skulle træne hende i, at hun ikke bare kører op og op og op, men at hun også kan komme ned igen, efter hun ikke har leget vildt. Og det er det, der er vigtigt. Nogle tænker, men når I leger, så bliver det jo helt bims. Vi har altså altid en plan for, hvordan vi ikke bare kører hunden op, men at den leger, og den så efterfølgende for eksempel søger godbidder. Og de hunde, der kører for højt op i stress, som Inka muligvis kunne have gjort, hende lærer vi det fra lille af, jamen når vi har leget lidt, så skal vi søge godbidder bagefter for at komme ned igen i arousal. Og når hun så er nede, kan vi måske lege igen, og så kan vi tage legetøjet væk og få hende ned igen. Så det er altså en helt strategi for at træne hunden i at regulere deres arousal i forskellige situationer. Og det er faktisk også her, det her dekompression i forhold til sportshundene kommer ind. Og hvor vi hjælper hunden til at forstå, eller til at lære at øve sig i, op i hjernen, og skifte arousal tilstand. Så det er lidt mere teknisk, vi kommer ikke ind på det her, men det er bare for at forklare jer, der sidder derude og tænker, hvad var det? Ja, og vi kommer selvfølgelig også ind på det på Pro. Ja. Nu siger vi disse sportshunde, men egentlig faktisk, vi bliver inspireret her af Behavior Vet, som også laver den, og det som der er sinde her, det er egentlig også, de gør det også for familiehundene, og det er for at lære dem, lidt ligesom os mennesker, hvis der er sket noget, der var helt vildt, og der er et eller andet, vi lærer ned til baseline igen. Kunne komme tilbage til baseline igen. Så det er faktisk en øvelse i at regulere vores eget system. Så alle kan bruge øvelsen her, men vi går mere dybden med den, for det kræver lidt flere forklaring, men det går mere dybden på den på blandt andet Pro. Yes. Idéer er et verbalt signal, altså et specifikt verbalt signal, som fortæller hunden, at din belønning, godbiden i det her tilfælde, kommer til dig. Og at hunden den holder sin position, det vil sige, at den venter uden at bevæge sig. Og det er et af de belønningssystemer, som vi bruger rigtig, rigtig meget, for ikke at sige nærmest kun, til at indlære det at blive. Og det er både konkurrencehunde, men også helt almindelig basic sit eller dæk, som langt de fleste har brug for i hverdagen. Så er det her altså et fantastisk system, som meget enkelt lærer hunden at lytte til, hvad det er for et signal, og dermed får den automatisk besked på, hvad den skal gøre. Ja, så det her, det er altså ikke en du skal blive der. Det er, at vi har for eksempel hunden en sit, og så har vi et signal. For mig er det oftest rigtigt. Rigtigt betyder, bliv hvor du er. Godbiden kommer hen til dig. Derfra eat here. Hvad hedder hun? Hannah Brannigan kalder det room service. Vi kalder det eat here. Ken Ramirez kaldte det et keep going signal, hvor han synes det var lidt videreudvikling af nogle komplekse værktøjer. Komplekse værktøjer. Men det fungerer, hvis man først får det inkorporeret utrolig godt. Ja, det gør det. Så det er altså virkelig det her med, at vi bare øver os i at være konsekvent. Til gengæld siger jeg aldrig rigtigt her, uden at give godbiden. Det er ikke et bliv. Det er et belønningssignal, som betyder, et verbalt signal betyder, at din belønning kommer lige om lidt, og du skal blive, hvor du er. Og det her med, at hundene så sidder mere og mere afslappet, eller mere roligt, det er ikke noget, der kommer i første træning, men det kommer med tiden, når de forstår, jeg skal bare blive, så kommer den til mig. Ja, og så skal det selvfølgelig indlæres gradvist, som vi også viser lige om lidt. Ja. Så først tror jeg, der er en video af her, hvordan vi blandt andet kan træne. Det er en sit, vi kommer til at vise her, som blandt andet også er det alle, både step-upperne, men også vores pro kommer igennem, så vil man lære en virkelig, virkelig stabil sit. Men her bruger vi det signal til at indlære den her stabile sit. Og kan du huske, hvad dit signal er her? Tanja, hvad du siger? Jeg klikker, når min hund skal blive. Mundklikker. Ja. Så Tanja gør sådan her, og går tilbage og giver Gino belønning. Ja. Men det tror jeg ikke, man ser der. Man ser det, jeg gør. Og det kan man ikke. Nej, det er den færdige øvelse. Så min hund forstår her, den skal sidde sådan. Jeg snakker i telefon. Ja, det kan jeg altså ikke lige nu, fordi at jeg er lige ude og træne med Kino. Ja, vi er lige ude og træne og lave nogle optagelser. Det er kursus, vi er på. Ja, det er vi. Så vi bliver nødt til at tage i sved en anden gang. Ja, det er godt. Hej hej. Nu kigger han hvorhenne. Ja. Hvor du siger hej til. Men også det, at jeg kan bede min hund om at sidde, og jeg måske lige kan gå tilbage og hente noget, jeg har glemt, eller jeg lige kan gå rundt og
gøre noget andet, og min hund forstår, jamen når det bliver sagt sit, så skal jeg bare blive. Belønningen kommer til mig. Ja. Tanja kommer tilbage og giver mig en godbid. Det er helt sikkert, skal Gino gerne tænke. Ja. Jeg ved, hvor hun kommer. Der kommer hun. Glæder han sig helt. Så hvis I lægger mærke til det, så siger jeg heller ikke bliv eller noget. Jeg siger bare sit, og jeg kunne for eksempel også sige, jeg skal lige ud og løbe 100 meter, som jeg gør der. Du skal bare lige blive der. Så det her ved jeg godt er enormt overtrænet, men det er også en af de ting, der er i det, at hvis vi gerne vil have nogle stabile øvelser, så det her med at overtræne tingene gradvist og trinvist og virkelig gøre hunden sikker, det gør, at vi også kan bruge det i svære situationer. Altså, ja, jeg løber bare lidt. Jeg er på vej tilbage måske. Det er meget godt plejen, der med en dårlig hofte, der Tanja løb afsted. Og igen, for at snakke om overtræning, hvor virkelig gør hunden sikker, at du holder din position, så der sker alt muligt mærkeligt omkring dig. Og den sit her er altså indlært med et rent belønningssystem. Så der er aldrig blevet sagt bliv, eller jeg har aldrig været henne sådan om, du skal blive der, eller don't do it, eller det er indlært rent med, at han har gradvist forstået, at klikket betyder, at jeg skal bare blive her. Ja. Så, og det er vigtigt at sige, at Tanja klikker ikke, når hun går, men når hun for eksempel har været rundt med skraldespanden der, så I kan næsten høre det på video, men lige inden hun går hen, kommer mundklikket, og så går hun hen og leverer godbiden igen. Indlæring er det. Så vi starter helt tæt på hunden, det vil sige, at hunden er lige foran os, vi viser lige om lidt, og så siger vi vores belønningssignal, der giver godbid. Belønningssignal, godbid ret hurtigt efter hinanden. Fast food kalder vi det, fordi ja, det går stærkt. Ja. Og fast food, det er selve betegnelsen på, hvor hurtigt vi giver en belønning. Så det er det fast food, medium food og slow food. Og slow food, der går det selvfølgelig enormt langsomt, det er den svære. Men vi giver hurtigt, så det er nemmere for hunden. Ja, og det er også en forklaring af, det er rigtigt, du gør, det er rigtigt, det du gør, det er rigtigt, det du gør, samtidig med, at vi betinger signaler. Yes. Så I kan se et eksempel her, hvor det er Christina, tror jeg. Ja. Og Eddie er. Og Christinas signal er flot. Du måske ikke kan høre det. Flot, hun siger lidt lavt, og nogle andre, der også taler. Hun siger flot, og giver Eddie en god bid. Og så øger hun afstanden, hun står helt tæt på. Øger afstanden, siger belønningssignalet, hvorefter hun rækker hånden ned i lommen og tager godbiden og går helt hen til hunden og belønner. Så det er det, der er vigtigt her, det er, at vi prøver ligesom at række ind over, så hunden også skal strække sig, men at vi går hele vejen tilbage til hunden og belønner hver gang. Men vi siger signalet, inden vi bevæger os. Jeg kan se, man kan næsten høre på video, men lige inden hun tager hånden ned i lommen og henter godbiden, siger hun flot, og så tager hun godbiden. Flot, der kunne I høre det er, henter godbiden, det bliver siddende, han ved Christina, på det signal, kommer hen til mig og giver godbiden. Jeg behøver ikke gå hen til hende. Vi har et andet signal, som betyder, kom hen til mig så hurtigt du kan, og få din godbid. Men lige præcis det signal er faktisk det modsatte. Ja, du skal blive. Ja, så den her hedder, du skal blive, hvor du er, og vi har et andet, der hedder, kom hen til mig og få belønningen. Men det lærer vi også igen mere om på proen, blandt andet. Ja, så vi har været virkelig gode, Tanja, til at holde tiden. Det var da helt vildt. Ja. Meget præcis i den her gang. Så vi har lidt afsluttende refleksioner i forhold til de her belønningssignaler. Nu har det et lille bitte udpluk af forskellige belønningssignaler, eller belønningssystemer. Og det som I kan se, det er, at nogle af dem er mere simple at træne end andre, og vi har også nogle, som kan være lidt mere komplekse. Men det er det her med, det er et genkendeligt system, som hunden forstår. På den her måde får jeg min forstærkning, på den her måde får jeg min belønning. Og det er til nogle af de her systemer, når vi kan bruge dem i forskellige kontekst, men nogle af dem kan også være noget, der skal kunne trænes først, før vi overhovedet kan gå i gang med at træne en given øvelse. Ja, præcis. Så nogle gange, når vi siger, hvorfor bruger I så lang tid på de her belønningssystemer? Fordi de er afgørende for, at vi overhovedet kan gå i gang med vores øvelser, og træne det, vi gerne vil træne med hundene også. Og så er det vigtigt, at de altid bliver trænet uden for kontekst. Ligesom vi talte om, når vi lærer at køre bil. Så vi går ikke ud, hvis min hund er lidt svært ved godbidder, så går ikke ud af det sværeste miljø, og prøver at spørge ejer, vil du spise en godbid nu her? Og så siger han, nej tak,
højst sandsynligt. Så det skal altid virkelig trænes 1, 2, 3, godbid for eksempel, eller op og ned, eller hvad det er for et belønningssystem, vi nu træner uden for kontekst, og så vi tager det ud i de svære miljøer, sådan så vi får succes med det. Mm. Herudover så er det rigtig, rigtig vigtigt det her med, at udover at de er praktiske, de her systemer i forhold til de forskellige ting, vi kan bruge det til, så skal vi huske på, at vi faktisk også øver hundens hjerne i at regulere sig selv. Vi øver den i at være fleksibel, og det at kunne skifte fokus. Fordi jo det, de skal derude, der sker alt muligt, men jeg holder bare fokus her, jeg holder fokus på lære, jeg holder fokus på lære, selvom der sker alt muligt andet. Og det er jo både godt i forhold til familiehunde, og det er godt til sportshunden, for det vil også være det, der vil ske ude i konkurrencer, det er, at der skal være at der er fokusskift. Og det er altså noget, at man kan øve hjernen i, og ændre strukturerne. Det er ikke, vi kommer ikke ind på det her, men ændre strukturerne, så den øver sig i det, og det er det, de her belønningssystemer, det gør. Ja. Og der er nogle hunde, som rent genetisk eller individuelt vil have meget svært ved det. Der er nogle hunde, som bliver meget optaget af et eller andet meget nemt. Der kommer nogen gående derude. Jeg kan slet ikke slippe det. Eller der er en hund derhen, eller hvad skete der der? Og for de hunde er det især et virkelig, virkelig vigtigt redskab, jeg lærer dem at skifte fokus tilbage til fører for eksempel. Så de disengager, de går væk fra det, som de ellers vil blive zoomet ind af, så at sige. Ja, det kan både være spændende ting, men det kan også være noget, de synes, der er farligt. Ja. Det kunne være det hele der. Ja. Og så er det perfekt for hunden, der er kredsen med godbidder også, fordi at de kommer til at gøre det lidt på automatik. På den måde kan vi få dem ned i Russell. Ja. Og hvor man tænker, nej, min hund vil aldrig spise godbidder i de her situationer, det vil den ikke give, men det går det faktisk i gang med at gøre. Og så træner de samtidig sig selv i at regulere sig selv, uden det er os, der skal øve og sige, nu skal du slappe af, hvilket alligevel aldrig rigtig virker. Ja. Men det her med, de lærer og begynder faktisk at regulere sig selv følelsesmæssigt og komme lidt ned. Og det kan også hjælpe med et dekompression, som vi har været inde på, som er det her med, hvor vi kan sammen, dekompression, det er, hvis vi tager en dykkerudstyr for at overføre det til noget helt andet, som er nede, så skal de ligesom ned, når de kommer ned i presset, så skal de have releaset noget, trykket af, for at de kommer op igen. Det er det samme, der er enormt meget tryk. Vi skal have noget af det her tryk af. Det er det, vi mener, når vi siger dekompression i den her. Det vil sige en hund, der er presset af et eller andet, der har været en høj lyd, andre hunde tæt på, eller bare stresset over et eller andet. Hvordan kan vi lære dem at slippe det? Og der er forskellige metoder til det, og de har forskellige belønningssystemer. Nogle af dem, ikke alle belønningssystemer, men nogle af dem, vi har været igennem her, kan være med til at hjælpe det. Og vi har altså mange flere belønningssystemer. Ja. Hvad tog vi her? 4 styks. Ja. Og vi er oppe på i hvert fald 3-4 gange det samme har vi. Så det er nogle af dem, som vi synes var vigtige at tage med i dag her, fordi de kan være virkelig, virkelig gode til også den helt almindelige hund på gåturen, og til at kunne håndtere svære situationer. Ja, præcis. Så, og selvom man har sportshunde, så er de jo også helt almindelige familiehunde en gang med. Absolut. Så, det meste af tiden. Det meste af tiden. Så, det er måske en time maks om dagen, de ikke er det. Det er det. Så derfor er det også vigtigt for os, der har sportshunde, og det er også derfor, vi har så meget fokus på det, selvom vi også træner sport. Ja, og det vil man sige, nogle gange, når vi hører det der med sportshunde, jeg vil lyst til at sige, og det er ikke engang en time, nu sige, Ayo træner ikke engang hver dag, så det er måske 3, maks 4 timer om ugen, han er sportshund, og resten af tiden er han fuldstændig almindelig familiehund, og skal fungere fuldstændig ligesom en helt almindelig familiehund. Ja, præcis. Men så spørgsmål. Nu er vi klar til spørgsmål, Christina. Ja, skal jeg prøve at samle... Lad os se, hvad der er derude. Vi tager nogle af dem. Vi kan nok ikke nå alle, men vi tager et par stykker, og så går vi videre til pro. 1, 2, 3. Jeg tror, vi har været inde på det. Det er mere, hvor hurtigt vi går frem. Og Carsten, han refererer lidt til vores indkaldsserie i Hunde-TV. Der er vi jo meget... Der har vi givet dem 14 dage på det, og altså hvad man kan... Ja. Den er hurtigere end 14 dage, fordi den er så nem og simpel. Ja. Og man kan se allerede på Kai, som lærte den første gang her i videoen, Inka er det her, det var hun lærte den, for hun var lille af, så den men man kan se, at de ret hurtigt tænker, nu går du i gang med den leg der, så kommer den på 3. Ja, fordi jeg vil faktisk sige det sådan, Carsten, at du vil kunne se det.
Du vil kunne se i forhold til, reagerer han, når jeg begynder at tælle. Så ser jeg, at min hund ligesom tænker, når jeg siger 1, og i forventning om, nu kommer 2, nu kommer 3. Så er du klar til ligesom at sætte lidt mere forstyrrelse på, og så bare tænk i, at de skal bare være gradvise, og kan din hund hele tiden ligesom spise godbiden, og gå op og sige yes, og du kan tælle igen, jamen så kan du sætte lidt flere forstyrrelser på. Ja. Og så sker der jo, der sker jo ikke noget ved, hvis din hund ikke ligesom kan det, så må du tage godbiden op i hånden, hvis du kommer til at gøre det lidt for svært, og hjælpe den der, eller hvis det er en opsatte situation, bed din forstyrrelse om at rykke væk. Ja, og jeg vil sige, jeg har faktisk også brugt det i situationer, hvor den ikke har været helt optimalt indlært hos Ayo, men der sker ikke noget ved det. Så kunne det være, at han havde lidt sværere ved at spise godbiderne. Det var bare en information om, den er ikke indlært nok, men den hjalp os stadigvæk lige at komme igennem i en situation. Ja. Så var det bare, at jeg skal træne det endnu mere, fordi det er en god hjælp, og han skal virkelig kunne det rigtig, rigtig godt. Men jeg ødelagde ikke noget ved faktisk at bruge den. Jeg skulle bare træne det endnu mere, var det info til mig om. Så, ja, så kan man så sige, at det kan godt være, at min hund er der, hvor jeg normalvis skal lægge den på jorden, men så må jeg bare have den her i hånden lige nu. Og det gør jeg, skulle sige, næsten altid, hvis det er meget svært, så lægger jeg den alligevel ikke på jorden. Nej. Så går jeg bare med dem. 1, 2, 3, godbid, 1, 2, 3, godbid, 1, 2, og jo. Hvis de er meget svært, så tæller jeg nogle lidt hurtigere, så får de hurtigere godbiden, og hvis det er lidt nemmere, så kan jeg trække den lidt længere tid. 1, 2, 3, yes. Så er det bare lige hurtigt, hvorfor vi ikke kaster op ned, hvorfor vi ikke kaster godbiden ned, og så et lille trick til, hvis hun ligger sig ned, og man ligger den ned. Ja. Vi kaster den ikke ned, fordi så kan den jo hoppe alle mulige forskellige steder hen, så det er det her med, at vi vil gerne være sikre på, at vi placerer den mellem hunds forben, eller lige foran forbenene. Så derfor kaster vi den ikke ned i op og ned. Den skal ligge samme sted hver gang. Ja. Og så vil jeg sige, at jeg kan godt sætte mig ind i det der med, at hun ligger ned, fordi hvis I så videoen der er Kai, undskyld, så ligger hun også sådan lidt krummet, fordi hun kunne også godt have tendens til at ville lægge sig ned, når godbiden den bliver lagt, og lige i starten lagde hun sig faktisk ned, indtil hun lige havde forstået, så hjalp jeg hende bare lige op igen, og lagde godbiden, indtil hun lige forstod systemet. Så det er jo faktisk, det er jo også en adfærd, vi træner, det der med at kunne tage op og ned. Så der kunne man måske vælge en stå, i stedet for, hvis det var nemmere for hunden, bare at spise godbiden og kigge op igen. Ja, og så se det som en træning, hvor hjælper hunden til at sætte sig igen, fordi det kan også ligne lidt et dæksignal, når man tager hånden ned for at lægge godbiden. Så nogle mange hunde, det tror jeg også Christinas Edified gjorde i starten, sagde, der ligger jeg mig. Når man skulle lære om, det er ikke dæk, vi træner lige nu, det er godbiden. Og der tror jeg faktisk, at det du gjorde, Christina, du dumpede den lidt mere i starten, og så begyndte du at lægge den mere og mere, indtil den forstod, når du ligger bare en godbid, og jeg skal bare vente til den bliver lagt, og så må jeg have lov til at spise den. Ja. Så de begynder at forstå systemet. Men det er en træning i sig selv, apropos, at det er et belønningssystem, og ikke bare noget, vi gør. Nogle gange kræver det lidt træning for at kunne gøre det. Så jeg skal prøve at se, om jeg kan formulere det i et spørgsmål. Det er fordi, der er en, der spørger med den der søgeøvelse, om det er bedre end at bruge engage, disengage. Det er noget andet. Ja. Så spørgsmålet går på, om søgeøvelsen er bedre end engage, disengage. Men jeg måske, det kommer lidt an på, hvad bedre i forhold til management eller i forhold til træning. Og så er det forskellige ting. Ja, det er det. Det er 2 forskellige ting. Ja. Og jeg tror også, det der er vigtigt, vi lige siger her igen, det her det er ikke i stedet for at lave engage, disengage. Det her det er ikke i stedet for forskellige kontrabetingningstræninger. Det her det er ikke i stedet for click to calm, eller det her det er ikke i stedet for alle de mange tusind forskellige gode måder, der er at træne. Det her det er et supplement, som skal ses som et supplement til, og måske en hjælp til at komme igennem nogle forskellige situationer, men ikke i stedet for nødvendigvis. Nej, præcis. Håber, det var svar nok. Ja, så det vil teste på din hund i de forskellige situationer, hvad vil være bedst for din hund her. Er det bedst, at du laver engage, disengage, eller hjælper det bedre? Oftest når jeg går med 4 hunde,
så er Find genial, fordi det kan være svært for mig at have fokus på alle 4 hunde. Hvad gør de nu, og hvad gør de ikke nu? Og der er den her helt genial for mig, fordi det er meget nemt for mig at få alle 4 hunde til at søge, og så har jeg kontrol på situationen, indtil de andre er passeret, og min hund ved, hvad de skal i den situation. Ja, også fordi det der er med engage, disengage, det er, at det kan jo være svært ude i miljøet, hvis vi lige pludselig står i en situation, så kan vi jo ikke kontrollere det, der kommer imod os. Og så kan det i nogle situationer være svært at lave engage, disengage, og så kan man lave det her management i stedet for. Ja. Så er der nogen, der har spurgt om, der var et par stykker, der spurgte blandt andet til både op, ned og 1, 2, 3, om er det vigtigt, at hunden ser triggeren først, eller skal den ikke kigge på triggeren, eller hvad? Altså, det er jo ikke, det er ikke vigtigt, som jeg ser det, nu skal man sige, som jeg ser det, at de ser triggeren, fordi det er ikke som en træning i, altså nu kunne vi prøve til at engage, disengage, det er jo ikke en træning i at kunne forholde sig til triggeren. Det er en træning, det er noget management i at passere det. Ja, det er som en belønningsleje, pattern game, som Leslie McDowell, der har opfundet lejene, kalder det. Og det er foran til at passere. 1, 2, 3 er fantastisk i en passeringssituation. Ja. Til at lære hunden at komme forbi, eller gå fra A til B på en rigtig god og nem måde. Ja. Så det her, det er ikke en træning, og de her forudsigelige belønningssystemer i uforudsigelige miljøer hjælper dem til modstandsdygtigheden, men det er ikke i stedet for en adfærdsbehandling, og det er det, der er vigtigt at skelne de to ting. Det er et supplement, som kan bruges sideløbende også. Ja, eller en træning i altså at kunne, ja præcis, adfærd, være reaktiv i forhold til andre hunde eller til mennesker. Senere hen er der ingen tvivl om, at man jo nok vil kunne bruge den situation i det, hun ligesom laver en frivillighed. Men i den måde, vi præsenterer det på her, der er det meget i forhold til management og i forhold til at kunne komme igennem situationer. Ja. Skal vi nå et kort mere? Der var bare en, der spurgte, om man ikke får lavet en kæde, hvis der er, at hunden gør, og så går man i gang med, altså om man skal være ops på noget af det. Hvis den gør det hver gang. Ja. Også ting, der ikke er der. Ja, så kan man begynde at tænke, hvad har vi gang i nu? Men det nu tænker jeg på Inka, der lige gøde først. Det må være, og så gør hun, og så kommer hun ind. Her der er jo, jeg skulle sige, selvfølgelig kan man godt sige, så kunne man vente til hun var færdig med at gø, og så kunne vi gå i gang med legen, men nogle gange handler det også om at få hunden ud af det, den har i gang med. For hun bliver ikke færdig med at gø der. Måske bliver hun ikke færdig med at gø der, nej, før om lang tid. Så det er også forskellige, hvis vi sagde her, okay, vi laver click to call for eksempel i stedet for, så var det en anden situation, der skulle vi vente til Inka var færdig, eller der var pauser i hendes gø, men det er ikke det, vi har gang i her. Det er igen, vi prøver at få hende ud af det, for at komme over og kunne lave selve belønningssystemet, der er her. Men vi skal selvfølgelig være ops på, at det ikke bliver til en kæde. Ja, det er klart. Og som her vil det være, jeg er ikke nede for at træne det her. Jeg er nede, fordi jeg skal fra A til B i situationen. Ja. Det er klart, at jeg har jo trænet det op til at gradvist sat forstyrrelser på, så hun kunne være i det, og så hun kender systemet. Men det er ikke en træning i at forholde sig til menneskerne nede på parkeringspladsen. Nej. Og træning går egentlig heller ikke ud på at stoppe hende i at gø. Det handler hende i at komme fra A til B. Uden at hun kører fuldstændig ud af en tangent. Ja. Ja. Yes. Det var det, vi lige når. Ja, jeg har prøvet at svare nogen på herinde også. Godt, Christina. Super godt. Perfekt. Jeg tænker, vi kan stadig lige minde om konkurrence, man kan stadig være med. Ja. Man kan stadig ikke nå det, og det skal I skal skynde jer, fordi der er ikke lang tid nu, hvis I ikke har skrevet observatør i kommentarfeltet. Godt, det er nu. Ja. Og så lige lidt referencer her til sidst. I behøver ikke lige overvældet at læse dem igennem. Det er bare for nogle af jer, der har spurgt på at få referencer på, og det er der, så det er også en del af sliden. Ja, så kan man søge lidt mere oplysninger på nogle af tingene, blandt andet med Leslies ting og sådan noget, hvis der. Yes. Så skal vi tale om vores elskede hundetræneruddannelse. Ja, og det ved vi også, at der sidder en del af jer derude, der glæder sig til at høre lidt mere
om, og mange af jer har også allerede haft skrevet på mail og sådan noget, hvor vi har prøvet at svare efter bedste evne, men det er også rigtig rart, at vi lige har mulighed for at snakke om det her. Ja. Og jeg skulle sige allerede tak også for nogle af jer måske, der har tilmeldt jer derude. Det er helt fantastisk. Vi er virkelig glade over for den store opbakning, der er på vores 4. omgang med uddannelsen med Pro her. Den starter 1. marts, så du kan lige nå at være med, og slutter den 28. februar til 5/25. Ja, så 1 år. Ja. Og der kommer selvfølgelig, nu var det lille udsnit af de forskellige belønningssystemer, vi havde med her, og der kommer selvfølgelig meget mere om det på Pro også, og man gå meget mere dybden med det, og nogle flere trin til indlæring, og mere teori omkring det også. Ja. Så vi bliver endnu dygtigere til det. Ja. Og for jer, der sidder derude nu, måske jeg tænker, jeg har ikke hørt om Pro, eller I stadig er sådan lidt, hvad er det helt præcis, det går ud på, så kan vi sige, at det er 100% online hundetræneruddannelse. Et program, hvor du får en masse trin for trin videoer, der viser dig præcis, hvordan du skal bygge alle de her øvelser op. Det vil være inklusiv de øvelser, du har set nu. Hvordan, som Carsten spurgte til før, I plejer at være rigtig god til at sige, så skal du træne det så længe, og det så længe, og det så længe. Og det er lige præcis det, vi gør på Pro. Jeg siger, så træner du det, og så kommer det næste trin, så træner du det, og gradvist så bygger vi tingene op, så det bliver virkelig, virkelig sikre øvelser. Ja. Og jeg vil faktisk sige, det er personligt glæder jeg mig rigtig meget, fordi nu nævnte vi før, at det plejer vi også at gøre for jer, der også kender hunde-tv, men det her, det bliver endnu bedre. Ja, vi er blevet bedre. Vi er blevet bedre. Ja, vi har faktisk, det vi har gjort, og I kunne få lov til at se et lille snit af det her lige om lidt, det er, at vi er begyndt at lave det meget mere overskueligt, så alle trin bliver skåret fuldstændig ud. Sådan her ser trin 1 ud, sådan her ser trin 2 ud, sådan her ser trin 3 ud, og så videre, indtil vi kommer til den færdige øvelse. Så det er virkelig, virkelig, det kan godt se overvældende ud med alle de mange trin, men til gengæld er det meget nemt og tilgængeligt at gå til, fordi det er bare, okay, når den kan det her, så skal jeg i gang med det her trin og det her trin, så man næsten bare kan klikke af, done, done, og så kan I se ret hurtig progression i træningen. Ja, og der vil man kan tage sitten der, som I så før, i forhold til, at hun kan alle mulige færdigheder omkring sit. Der får I for eksempel planen lige fra at starte det, hvordan kan vi overhovedet få adfærden frem, at hun sætter sig, og at den gør det på et rent verbalt signal. Så er der alle de her steps, indtil I til sidst skal sige sit og løb 100 meter. Yes. Og der kan være forstyrrelse og så videre, og hunden rent faktisk bliver siddende. Ja. Og det samme med, gør vi det med indkaldet, det bliver endnu mere step for step, og belønningssystemerne og så videre derinde. Så det er, vores step-upper, der er i gang nu, har I fået det bare i forhold til deres konkurrenceprogram. De startede med at blive en lille smule overvældet, det er ikke nogen hemmelighed. Men vi er virkelig, virkelig glade for de resultater, vi ser allerede og nu her. Og de er glade for det. Yes. Så det er rigtig, rigtig fedt. Ja. Så, er det rigtige for mig, kunne du tænke derude? Er det her for mig? Ja. Er det noget, jeg har lyst til? Og så kan vi sige, det er ikke noget, du kommer til sovende. Nej. Så derfor har vi også skrevet, det er for beslutsomme og ambitiøse hundeejere og eller hundetrænere, som ønsker at blive virkelig dygtige og optimere træning med de nyeste og mest progressive træningsmetoder. Så det kræver altså, at du har lyst til at træne hund, og du har lyst til at blive bedre. Det vi må indrømme, og det har vi også fået at vide før, at man kommer ikke sovende til at få sit certifikat her på Pro. Nej, men til gengæld, så hvis man ligesom følger det, så er det heller ikke svært. Altså, nej, fordi alle trinene er der. Fordi alle trinene, de er der. Og, så det er egentlig bare, hvis man hele tiden træner en lille smule og følger med, det er heller ikke sådan noget med, så skal jeg træne 2 timer om dagen. Overhovedet ikke. Nej. Det er måske, du skal træne 1 kvarter om dagen. Og nogle gange måske kun 10 minutter om dagen. Præcis. Men fordi tingene er delt så småt ind, og at vi virkelig træner dine færdigheder og træner hunds færdigheder ned i de helt små detaljer, så er det ikke de her lange træningspas, men det er mere i forhold til kvaliteten af det, du træner med din hund. Så det er ikke fordi, det sådan tænker, at det er svært, men jeg tænker, at du mener, det kræver, at man træner, og man synes, det er sjovt at træne, og har lyst til at træne. Yes. Og så har vi gjort rigtig meget ud af den her gang med
også hverdagsøvelserne, at de bliver delt ind sådan, så lidt ligesom når vi træner konkurrenceprogrammer, at de bliver faktisk enormt skarpe. Det vil sige, du får et sindssygt godt indkald, du får en virkelig god lineføring, du får altså de her ting bliver virkelig, virkelig stærkt og godt indlært. Fuldstændig som skulle du til en konkurrence i indkald. Ja. Så vi er virkelig glade for og stolte over at kunne få lov til at give det her videre, sådan, så vi alle sammen måske kan få endnu bedre træning og en endnu bedre træningsrelation med vores hund derude. Og så den sidste sætning, der er faktisk ret vigtig, fordi nu er det tit mig, der sidder og svarer pro-mailen, og der kommer ret mange af det sidste spørgsmål her i forhold til, kan alle være med? Ja. Hvor folk skriver, kan jeg være med? Mit udgangspunkt er sådan og sådan og sådan. Så det er bare for at sige, at ja, det kan du. Altså, vil du det gerne? Har du en hund at træne med, enten din egen eller en, du kan låne regelmæssigt, så kan du være med, fordi at vi kommer til at starte med øvelserne helt simpelt. Altså det er lige fra, hvordan indlærer jeg sitten? Hvordan indlærer jeg, at min hund kan gå et skridt mod mig? Og så kan man godt tænke, hvis du så har trænet hunden i mange år, så skal jeg igennem alt det. Ja, det skal du, men du vil komme du vil jo så komme hurtigt igennem det, hvis din hund allerede kan nogle af de her trin, og være klar til at få bygget endnu mere på. Yes, og så vil jeg sige, fordi vi har gjort det med vores egne hunde også, og personligt er jeg selv sindssygt glad for det. Det kan jo være hardcore at stå ud, skal vi træne alle de her steps, men vi får nogle virkelig, virkelig sikre hunde i de forskellige øvelser, så det er virkelig. Altså og vi opdager, hvis vi har et hul. Ja, hvis der er det her, kan min hund ikke lide, det mangler jeg lige at træne. Ja. Så det er både for dig, som bare selv vil blive bedre, men det er også for dig, som måske vil ud og undervise andre. Så er der også moduler i, hvordan at vi skulle sige, hvad hundetrænerens instruktørens rolle er, og noget om det også. Så det er jo de forskellige moduler, der lige er samlet op her. Så der kan I også se, belønningssystemer kommer også dernede. Så er der både læringsteori, træningsteknikker, førerfærdigheder, signaler, belønningssystemer, flyd osv. dernede. Vi vil ikke læse det hele op. Det der er det, vigtigt at sige her, det er, at det vil være en blanding af, der er noget teori på omkring de forskellige emner. Og så der, hvor der er træning, såsom belønningssystemer og grundfærdigheder eller hverdagsmesterøvelserne, de vil så være delt ind i de her øvelser. Og de her forskellige trin for trin, det vil også være din eksamen. En del af din eksamen, det er de videoer, så der vil stå, hvilke er de obligatoriske videoer, du skal igennem. Og det er så dem, som, når de bliver godkendt, så er det ligesom en del af din videoeksamen. Så den er løbende. Den er løbende, så det er ikke sådan, at nu skal du, der vi før har haft, nu skal du aflevere en masse videoer til sidst. Vi har faktisk lavet det om, så den bliver løbende, så du får, den er godkendt, gå videre til næste video. Ja, og så vil det afslutte med en teoretisk eksamen. En skriftlig eksamen, ja. Og det er også selvom du ikke er super skarp skriftlig, og måske kan lave lidt stavefejl og så videre, det kigger vi overhovedet ikke på. Vi er kun interesseret i, om du har forståelse for selve opgaven. Ja, og ikke om du har skrevet det korrekt. Nej, og sådan noget. Og faktisk har jeg også haft nogle flere spørgsmål i forhold til, at hvis man er ordblind, og så finder vi en løsning på, at man videoafleverer sin skriftlige eksamen. Ja, så det finder vi en løsning på. Så det foregår netop, som vi har været inde på, med noget teori til de forskellige moduler, som foregår online. Så er der de her step-for-step træningsvideoer, som også er inde i dit lukkede læringsgruppe, hvor du kan se de forskellige videoer. Vi har lavet en lille video, hvor du kan se, hvordan det kan se ud. Og herunder også de obligatoriske videoer, som er dem, som du skal aflevere og få lavet for at kunne komme til den skriftlige eksamen til sidst. Og så er der live Zoom-undervisning, hvor vi så underviser også i nogle udvalgte emner, temaer, hvor vi går i dybden med på Zoom live, og vi forklarer dem det. Så er der en lukket Facebook-gruppe, du kommer ind i, eller som I vil være en del af, alle jer på Pro 4 her. Og så den skriftlige eksamen til sidst. Og så har vi skrevet her, at der er også skrevet gratis adgang til hunde-tv undervejs. Og det vil der også være, fordi noget af jeres materiale på Pro vil også være på hunde-tv. I får bare lidt mere uddybende omkring noget af det der. Og plus nogle andre steps, der hører til og lidt af hvert.
Og så har vi ikke skrevet det på, men der er faktisk også rabat på shoppen, når man er en del af Pro. Ja. Det er jo vigtigt for sådan nogen som mig, som godt kan lide at købe, for som eksempel. shopper. Ja. Så en lille video. Her har vi lidt om førerfærdigheder, hvor der er nogle forskellige førerfærdigheder, der bliver vist her. Ja. Så det er egentlig bare for at vise, hvordan ser det ud derinde, og det, der vil være sådan nogle, I kan se det relativt korte videoer, 44 sekunder, 39 sekunder, som egentlig viser, hvordan ser det her step ud, som jeg skal aflevere. Og så står der en forklaring af det også. Nu er under belønningssystemer, nogle forskellige steps her var det lige Eat Here, der bliver vist i de forskellige steps. Så igen se det ganske korte videoer, hvor der så vil være nogle af dem, som er obligatoriske, det vil sige, I kan gå ind og se, hvordan ser det ud. Okay, det her skal jeg specifikt gå hjem og træne med min hund, filme det og få afleveret det. Inde i den lukkede Facebook-gruppe ligger videoerne ind. Og ja, skal vi også huske at sige, at sidder du derude og måske ikke har mulighed for at træne med en hund hver dag, fordi du lige i tiden ikke har en hund, så er der også mulighed for at være observatør, eller hvis du tænker, det passer ikke lige ind i mit liv lige nu, og skulle deltage på sådan en uddannelse, og være forpligtet til at aflevere alt muligt, men jeg vil sindssygt gerne vide mere, så er observatørmuligheden måske nok for dig. For der får du faktisk det hele, undtaget det her med vores direkte feedback, fordi du ikke deltager med hund, men du kan selvfølgelig stille spørgsmål, og du får adgang til alt, og du har også adgang til Facebook-gruppen, så du kan se de andre, altså, hvad de andre får feedback. Ja, så jeg tror, det der med, at du får ikke feedback på din egen træning, du skal ikke aflevere videoer og så videre, og du kan heller ikke stille spørgsmål specifikt til din hund, men du kan stille spørgsmål generelt til undervisningen. Ja. Så, men det er der er rigtig mange, der har benyttet sig af det med, og har været rigtig glade for det. Nej, Christina, når vi til den. Prøv lige at lægge mærke til tiden. Var det god? Ja, det er meget. Hvis vi lige skal jeg har chokolade. Ja, Nej, vi er nået til enden, der Christina siger, hun har chokolade, så vi har en vinder på konkurrencen. Ja, jeg prøver at svare på alle de spørgsmål, der kommer. Nogle af dem har jeg altså, det med Rosby, det kan jeg kan gøre det bagefter, når vi er færdige. Ja, men er der nogen, vi skal have nu, eller nej? Er der nogen til Pro, vi skal svare på? Ja, det er nogen til Pro, men jeg har svaret på de fleste. Vi tager også spørgsmål bagefter igen, Christina, til Pro. Okay. Det kan vi lige, når meget så kommer det. Ja. Også fordi, der er også, vi har lidt mere til Pro. Kommer det efter det? Nå, I har mere. Vi sidder lige og tænker. Du kan ikke huske. Ja, vi har det der til Pro. Nå, det ved jeg. Det har vi. Det kommer bagefter. Men skal vi afsløre konkurrencen inden? Ja, lad os komme med konkurrencen. Da. Jeg har tromlet, og jeg håber folk kan høre mig. Det er Louise Bak. Louise Bak har vundet. Jeg håber, at det er sådan B-A-C-H. Wow. Louise Bak har vundet en observatørplads på Pro. Wow. Det er godt at have dig med. Louise. Ja. Fantastisk. Og jeg skal nok skrive til Louise. Jeg ved ikke, om hun stadig er med. Wow, Louise. Ja. Fedt. Vi glæder os til at have dig med. Ja, mega fedt. Christina tager fat i dig og skriver med dig, sådan, så vi finder ud af, hvordan og hvorledes du kommer ind, og sådan, hvordan det nu skal være. Men tillykke til Louise. Vi glæder os sindssygt meget til at have dig med. Ja. Som observatør på Pro-uddannelsen. Flot. Så må I gerne. Så har vi den næste, Tanja. Det var den, du manglede. Det var den, jeg manglede. Jeg ikke kunne forstå, hvor var blevet af. Men det vi faktisk, fordi vi havde jo early bird her frem til midt december på Pro-uddannelsen. Og det vi så besluttede at gøre, det var faktisk i forbindelse med det her webinar at sige, at de næste 48 timer, der kan du faktisk få den til early bird pris. Det vil sige, at du kan spare 4.000. Fordi lige nu, der står den derinde til 15.990 kroner. Men du kan altså, dig der deltager her på webinaret, få den til early bird 11.990 og spare 4.000 kroner. Og du kan enten betale på en gang, men du kan også betale det i rater, hvor du betaler 829 per måned. Du betaler 3.000 kroner, når du melder til, men ellers vil det være 829 per måned. Ja. Og du får et link her efter webinaret på din mail, som du skal tilmelde dig via. Så du kan altså ikke tilmelde dig via hjemmesiden, du får et specielt link tilsendt på mail. Ja. Og for jer, der lige sidder og regner på det, I kan godt se, når I betaler 3.000 kroner ved tilmelding, for jer, der betaler i rater,
så betaler 829, så bliver det en lille smule dyrere, end hvis I betaler på én gang. Og det er ikke fordi, vi tager renter eller noget, det er simpelthen vores system, som tager et fee, det vil sige, de tager betaling hver gang, der kommer penge ind, og det er faktisk det, I dækker. Ja. Så der bliver trukket et lille ekstra beløb, jeg kan ikke lige sidde og regne hovedet, hvad det er, men det er den procentdel, som ellers koster os penge, som I selv dækker ved raterne. Ja. Så det er ikke fordi, vi sidder og trækker renter, for nogle af jer tænker, tager I renter? Det gør vi ikke. Vi dækker bare udgifterne i forhold til det betalingssystem, vi har. Ja. Det her tilbud, det gælder kun i 48 timer. Yes. Så du skal ikke tænke for længe derude, hvis du skal med til den her super gode pris, som der er lige nu her i de næste 48 timer for dig, der har været med. Så skynd dig og tilmeld dig. Vi vil elske at have dig med og lære meget mere sammen. Ja. Var det sidste slide? Er der early bird på observatør også? Der er også early bird på observatør. Det er der. Ja. Det er der. Den er ikke lige herinde, men det er der også på observatør. Så det sender vi ud. Det er der ikke noget her, men det er med ud i det tilbud, der bliver sendt ud til dem. Ja, det skal vi nok. Ja. Undtagen for Louise Bach, hun har fået den. Hun har fået den. Gratis! Super godt. Ja, men var det det? Ja, så er der spørgsmål, hvis der var spørgsmål til sidst. Et par stykker til brug. Men det er fordi, de skriver alt muligt. De er meget glade for webinaret, så de skriver tak. Dejligt, tak. Og alt muligt. Så det, tak. De fleste skriver tak lidt nu. Jeg kan ikke huske, hvad der var af spørgsmål. Jeg har ikke noget at svare på. Men ellers så kan de jo skrive mail, hvis der er noget, vi er. Og I kan altid skrive mail, og vi har jo også telefontid, der starter igen på mandag kl. 11 til 14. Der kan man også ringe, hvis der er spørgsmål, men mail er altid nemt at skrive til os. Vi har en pro-mail, den kommer der. Ja. Og nu har de jo kun 48 timer. Ja. Så det er jo primært spørgsmål i forbindelse med pro. Så skriv mail, inden vi svarer hurtigst muligt derinde. Ja. Og nu kan I ikke se, hvordan den er blå på blå, det er ikke så smart. Men den hedder pro@hund360.dk. pro@hund360.dk. Ja, og vi skal nok også svare den her i weekenden. Ja. Jeg er ikke sikkert, at det sker sådan lige time for time, men vi skal nok svare. Ja. Så skriv også til os derinde. Hvis der er spørgsmål til det. Jeg har ikke flere spørgsmål. Nej. Men de er meget glade. Det var dejligt. Tak fordi I var med. Det var dejligt at få lov til at dele med jer. Vi var næsten nervøse, fordi der var så mange, der var på. Det var lige før vi tænkte. Og vi har også virkelig, det er godt. Vi har været skarpe i dag. Tak. Ja, tak for den her gang. Og god weekend. Ja, god weekend. Håber at se i hvert fald nogle af jer på pro. Det vil være helt fantastisk. Ja. Men tak til alle jer, der har været med. Og god træning til jeres hunde. Og håber, I vil bruge belønningssystemerne. Fedt. Så skal vi logge ud, fordi I sidder med det der. Jo, så skal vi trykke på stop deling, Christina? Ja, det tænker, eller stop live, eller en anden. Vi trykker på noget. Vi ses. Hej. Og hvad hvis jeg slukker? Hvad slukker jeg det hele? Er den så optaget? Jeg tror, du skal trykke det. Leave det? Ja. Er den så stadig optaget, Christina? Ja, den er.